Ja, de unge er der rigtig nok helt væk, hva'? Men har danskerne altid drukket hjernen ud? Der er noget, der tyder på det. Ja, jeg befinder mig nu her i en udgravning fra omkring år 900, det vil sige dansk vikingetid. Ja, der er lige nogle runer på, jeg kan lige læse op fra. Bjørnis Breigur Spandur. Det vil sige, at det er Bjørnis brækspand. Noget af det andet, jeg har fundet her, det er en masse af disse krukker. Dem er der tusindvis af. På den her står der Gammelur Danskur. Det vil sige gammelt dansk, eller for os old gammelt dansk. ja, der er en mere her. Fernur Brangur. Det vil så faktisk sige, at der er så mange af de krukker her, at Bjørnis har haft et dagligt forbrug på noget, der minder om 18 skæppemål. 40 liter stærk snaps om dagen. Det dør man af. Vi danskere er vokset op med sanseløs druk.